Godmorgen og velkommen, Louise Dorf Petersen. Vi snakker boligindretning, og det har vi det jo med at gøre, når du får besøg, fordi det er det, du ved rigtig meget om. Og vi skal snakke om det der med at mixe og med at blande tingene. Ja. Det har vi jo gjort igennem mange år, kan man sige, at det er moderne. Mm. Men hvad giver mest mening at blande lige nu? Jamen altså, man kan sige, hele den store tendens, der har været i en del år nu, det er det der New Nordic. Mm. Det er alle de der sådan, nordiske keramikker og nordisk træsorter og sådan noget. Nu har vi sådan begyndt sådan at blive invaderet lidt af en sådan mere sådan 30'er-agtig stil, sådan art deco-agtig stil. Ja. Og det giver så udtryk på mange af materialerne. Ja, de er fine, men de gamle er de ikke der? Jo, det er simpelthen kopper fra 30'erne, sådan nogle små loppefund. Som jo i virkeligheden, når man så kigger på det andet keramik, der står hernede, hvis man ser på de her lysestager, som er helt nye, og så passer det jo, at man kunne næsten forestille sig, at det var fra at stå på det samme bord i 30'erne. Og simpelthen så smukke farver igen. Meget, meget, meget fint. Det her, kan man sige, det er jo sådan lidt spiseafdeling. Der er lidt bord og lidt stole og hvordan og hvorledes. Lad os lige starte med tæppet, for det er faktisk ret flot også. Ja, det er jeg har egentlig taget helt udgangspunkt i hele indretningen i det her tæppe. Fordi det er jo sådan ret vigtigt, at når man nu mixer og blander alle de her stilarter, at man så har en rød tråd. Og det kan man så gøre i farverne. Og det er så taget udgangspunkt i tæppet her, som jeg synes har nogle rigtig, rigtig fine toner. Mm-hmm. Og som jo også passer meget godt til den årstid, vi er lige nu. Det er meget, meget sådan blødt og fint. Det er faktisk det, du altid siger, Louise, at det er okay, at du roder i stilarterne, men farverne, brug det som den røde tråd, så ender resultatet ikke med at blive for kaotisk. Lige præcis. Så bliver det ikke alt for kaosagtigt. Hvad med bordet her? Det er også meget skægt. Jamen, der har jeg lejet lidt, fordi det er et bord fra IKEA til ikke særlig mange penge. Og der har jeg gået ind og lejet lidt med de der sådan lidt grafiske former, som man også ser i gulvtæppet. Altså, har du selv lavet det her? Jeg har selv lavet det her. Jamen, altså. Og er vi ude i noget tape? Vi er ude i noget tape, ja. Jeg har simpelthen bare sat malertape på, lige målt op og sat noget malertape på. Ja. Og så har jeg stået og malet lidt i går aftes, fordi jeg tænkte, at jeg vil gerne vise de her farvenuancer og farvetoner. Og så kan jeg jo godt lide, når man køber et møbel, som ikke er så dyrt, at man så sætter sit eget præg på. Og det synes jeg jo faktisk godt, man kan gøre rigtig nemt med maling. Ej, lige præcis, det er nemt. Ja, det er nemt. Utrolig nemt. Det ser ikke så nemt ud, men det kan jeg godt regne. Ja, den kan du godt regne ud. Der skal man ikke være. Så er der nogle ret fine stole faktisk. Så er der nogle fine stole her fra Muto, og de er sådan meget den der sådan, garant for det her New Nordic. Ja. Det er også sådan hele deres payoff, kan man sige. Men det, jeg vil vise med det, det er, at den der polstrede stol, og i det hele taget polster, altså at man har tekstiler, som er bløde, det er også en rigtig stor tendens. Ja. Der er rigtig mange, som går ind og laver nogle meget sådan bløde og softede stole lige nu. Hvis vi kan dreje lidt. Ja, det kan vi. Ja, for vi kan alt det her. Fordi vi kan bevæge os. Ej, så hvis man kigger på puderne, det har også det der sådan bløde, sådan lidt fluffy, polstret fornemmelse. Og veluren, som også er den der sådan lidt dekadente 30'er-agtige stil. Men der er du også lidt andre farver her, tænker jeg. Det er okay. Eller hvad? Ja, det men her, det er, der er vi måske alligevel. Nej, fordi altså, man kan sige, sådan farve, sådan tanken på en eller anden måde har en rød tråd. Hvis du kigger på et farvekort, og du slår det ud, så bevæger man sig stadigvæk inden for den samme farveskala. Godt. Så alt er faktisk. Jeg vil sige, hvis alting havde den her farve, så ville det også blive for tungt. Ja, det er rigtig meget, meget kedeligt, ikke? Så der må godt være. Sidst, Louise, så har du en spejlvæg her. Ja. Det er faktisk meget skægt. Og det synes jeg jo er meget sjovt, fordi det er jo i virkeligheden også sådan den nye, altså vi kender 80'er spejlvæggen. Ja. Og den har vi måske kigget rigtigt på, ikke? Jo. Det kan være, den kommer igen. Men det her, det synes jeg er en rigtig lækker måde at lave en spejlvæg på. Og den har jo også det der sådan lidt 30'er-agtige look. Er det noget, du har købt, eller noget, du har lavet, Louise? Jamen det her, det er simpelthen fliser, du køber. Okay, og så sætter man pincel op lige med noget lys. Ja, altså simpelthen, det er helt almindeligt. Bare glasfliser. Og så er jo her til sidst et rigtig fint billede. Er det ikke Kasper Ejstrup? Det er Kasper Ejstrup, der har lavet den her. Ja. Og som jeg jo også synes passer rigtig meget i tendenserne. Og det kunne jo også på en eller anden måde godt være et eller andet billede, der er hængt for lang tid, sådan, synes jeg. Altså, så det der er noget retro over det på en eller anden ret fin måde. Der er lidt sommerhusfeeling. Ja, jeg vil lige sige, at med alt det bløde, der er der også det hårde. Yeah. Og det er det, der skal være sådan kontrasten. Og det er det her. Og det er det her. Messing. Hold øje med messing. Messing. Det messing. Er en helt stor tendens. Du har lagt en forhandlerliste inde på vores hjemmeside, godtv2.dk, hvor der er priser og sjovt nok også forhandlere. Tak for besøget.